Nå. Det er da kedeligt at logge ind i. Jo. Nå, nu er den nye Spring Update om. Se. Nu er der bladeffekter. Sådan og sådan noget. Det er nice. Så jeg havde forestillet mig, at jeg så skulle til i gang med at få kigget lidt på, hvordan huset ser ud og sådan noget. Så til at have opdateret nogle ting efterhånden. Men allerførst, så skal vi i hvert fald lige se, om ikke vi kan nappe en diamond eller to. Det var, nu har vi to her. Iron pickaxes. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg lige skulle lave mig et iron sword, men vi alligevel var i gang. Det her holder ikke længe. Det tror jeg, vi gør. Jeg kan ikke huske recipien, men sådan der. Så skal vi bare have nogle torches med os, jo. Allerførst. Ja, skal det. Det er stadig som midt på dagen. Nu kan vi få plantet jungle henne. Ja, tror jeg. 2 gange 2, så bliver de mega høje. Så er der masser af wood. Sådan her til en start. Okay, så er der i hvert fald nok. Ja. Jeg tror ikke, jeg gider til buen med dem. Vist okay. Så har vi lidt træ, hvis vi skal bruge det til eller andet. Obsidian, den lægger vi bare tilbage. Jeg ved, at vi kommer op ned for minen af, at vores træ er vokset så stort. Sådan der. Så var der den her irriterende random block, vi fik placeret. Sådan der. Jamen lad os se om vi kan have sådan en diamond. Jeg har stadig min water bucket med, det gør det. Måske skulle have organiseret hotbaren her bare lige lidt mere. Sådan der. Ja tak.
Det var godt. Nu har vi i hvert fald til en diamond pickaxe. Så kan vi i hvert fald få minet obsidian, og så kan vi komme ned. Lille klynge diamond mere vil være dejligt. Skal i hvert fald ikke opad. Ja, tak. Melbaby. Det var ikke helt meningen. Wow, tordenvejr. Var der kun 2? Åbenbart. Må vi mere længere her? Yep. Der er sådan en del nede i bunden. Det var det meste af det. Det var ikke helt godt. Okay, op til siden kan jeg se. Det starter bare. Okay. Der. Der var heldigvis noget vi kunne blokke. Jeg vil stramme noget af en lavalæg her. Der er en cave et eller andet sted. Jeg hørte et skelet, og nu kan jeg høre en enderman. Jamen. Sikkert over os. Jo ført. Det må være over os. Ja. Det var ikke det vi skulle. Prøv at komme igennem her på en eller anden måde. Okay, ja, jo. Så vi sætter den her. Så jeg ved, at vi skal prøve at blokke op af på et andet tidspunkt.
Det var nok diamonds lige for nu. Super fint. Nu er vi i hvert fald i gang. 6 diamonds. Sådan. Så kan vi komme videre. Så kunne jeg også bare bruge den her. Redstone, ja tak. Åbenbart ikke lige nogen diamanter sådan i nærheden. Kan vi så godt gøre durabilityen færdig på den bygning, så nu er vi i gang. Jackpot. To. Bedre end ingenting. Så. 8 diamonds, ja tak. Er det så nat nu? Nej, det er virkelig morgen. Der er vi på iron niveau. Hvis vi skal i gang med at lave lidt automatiseret sugarcane, så gør det faktisk ikke noget, at vi lige havde lidt mere jern til hoppers. For eksempel. Noget mere. Ja tak. Så den her vej op, den er en år. Men der er vist ikke mere.
lækkert med en Iron Pickaxe. Nu går det altså hurtigt. Jeg begynder at overveje, hvordan vores hus det skal se ud. Tak, tak. Ja, tak. Jeg har plads til noget storage, jo. Jeg kan lave noget automatiseret storage på et tidspunkt. Det kræver sin plads. Det kræver en del redstone i hvert fald. Nu er det i hvert fald blevet dag. Jeg tager lige det sidste her. Og så ikke vokser. Nå. Det her skal vi have gjort noget ved. Jeg kan bare godt lide, at det ligger op på den her side her. Bakke side. Det er jo ikke et bjerg, men en bakke. Hvordan skal vi lige lave det? Jeg kunne svore, der var en høne her for så øjeblik siden. Ved du hvad? Der var der. Måske gerne. Og i hvert fald rigeligt fjert til en brush, det er godt. Nå. Hvad synes I? Godt
godt finde på at lave noget med sådan en stor hej. Ligesom sådan en stor villa ting. Lang bygning, der går ud og ud. Som ligesom har en lille terrasse gårdhave ting mellem sådan to længer for at nyde havudsigten. Kunne man jo lave en lille nedgang her, en lille kajplads. Nu vi ligesom har sådan en lille, ja, naturlig indhug her, hvor der er ikke særlig dybt. Ja. Det her, det var sådan set bare for at vi ikke fik regn i hovedet. Og en creeper i hovedet. Ja. Kunne vi lave trappen ned her. Lave et fint indgangsparti, så der ikke kan komme mobs ind. Så kunne man jo have sine farms og så videre herop, sådan så man faktisk ikke kan høre dem. Kunne bare lige flade ud lidt her. Gerne det lag her. Måske også det her. Lave det her lag her hele vejen over. Bare hele vejen over. Ja. Det tror jeg, vi skal arbejde på. Der var kun én sapling nu, det er det irriterende. Et seed. Der er der for mere. Det er den nye update, de har lavet med det. Nope. Der kommer mere. Voks. Jeg vil næsten ikke bruge min bone meal på det, for jeg skal altså bruge til at få mine køer til at blive til flere køer. Ramte jeg den forkerte? Det gør jeg så. Sådan der. Hvor mange voksne havde vi? Kun 3, ikke også? 1, 2, 3, ja, så kan det blive mig. Ja. Vi skal jo bruge 3, så vi kan jo starte med at få alle vores saplings til at blive til flere saplings. Okay, ikke noget problem. Acacia, det kan vi plante, når vi skal bruge det. En dark oak er meget mørk. Jeg ikke har fundet noget spruce endnu. Godt være, at vi bare skal gå med jungle, som er den sart lys farve. Ja, jeg holder lige væk fra bedet, du. Nå, lige med at finde ud af, hvad vi så skal gøre. Men solen går ned. Vi kan i hvert fald starte med lige at stikstem her på mig. Gør sådan her. Den skal vi bruge. Det var virkelig godt. Så nu
kunne vi jo teknisk set tage i nether, hvis det var det. Det er en iron, som vi ligesom har rigeligt af. Og det var jo en abandoned portal. Eller en broken portal hedder det. Så hvor det så ud som om vi havde alle de obsidian pieces, der skulle tages, bare samles igen. Okay. Lidt mere wheat her. Ja tak. Der er i hvert fald en mere. To, tre, fire, fem, seks, syv. Jeg har plads til lige 2 med på den side der i hvert fald. Damn, det må godt vokse det der nu. Nå. Gør det vel også på et tidspunkt. Vi har jo sådan til guld vi kan tage på. I forhold til at komme i nether. Bare lige at kigge. Det kunne faktisk være lidt spændende. Ja. Bare lige at kigge. Så vidt jeg huskede. Se, nu lagde jeg jo de 2 obsidian blok frem. Det var lidt dumt. Skal jeg bruge det? Jo, de her. Haps. Så tager vi lige en sejltur. Cherry trees. Jeg har ikke lavet nogen ny økse. Har jeg det? Nope. Så må vi bruge hænderne. Men nu kan jeg ikke huske, hvor det var den der ruined portal. Den var henne. Var det ikke lige herovre? Jo. Det var det vist.
Nå. Der er lava der. Kan vi i hvert fald for det første have blokket af. Eller. Bare et chest der, den kan vi altid bruge. Diamond pickaxe, ja tak. Crying obsidian. Det er i forhold til den nye update. Se, der kommer blade nu. Se. Meget fed. Og der er kommet firefly bushes, altså ildfluebuske. Direkte oversat. Kan jeg så huske, hvor mange det er, vi skal have på her? Der er vist en for meget her, så vidt jeg husker. Så er minimum vist 12. Det gik nu. Ups. Og ikke en almindelig blokke. Slab kan vi så gå til rammer. Så vidt jeg husker. Den der kan vi også bruge. Der var den. Fedt. Burde vi kunne gøre like so. Så finder vi ud af, om jeg husker rigtigt, eller om jeg husker forkert. Jeg husker rigtigt. Bliver vi i hvert fald ikke angrebet af pigmen eller noget som helst. Tja. Jamen så lad os se, hvor vi er henne. Der er ingenting til. Oh! Okay. Fint biome at være i. Det er ikke ultra farligt. Der er en del enderman dog, så. Quartz, det kan vi skal tage, når vi er. Det var vi egentlig bruge diamonden til. Okay.
Det bare mig oversvømmet dernede med lave. Ham gider vi ikke kigge på. Så dør vi nok. Nå. Det er fint. Det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt. Fedt nok, så har vi i hvert fald en portal hernede nu. Altid. Så langt så godt. Jeg kan lige lidt noget 10 kortsmads. Så. Det er lidt spændende bakker, bjerge, vi har om bagved os her. Det skal vi altså også kigge lidt på. Der er meget, vi skal nå. Men det næste stykke tid bliver nok at samle ressourcer. Træ, jern og så videre, så vi stille og roligt kan begynde at få bygget lidt på det hus der. Og begynde at få bygget hus til farhus. Vi skal bruge tools, der kræver jern, så ja. Vi skal have ressourcer. Og vi har masser af sand til glas og så videre, skal jeg sige. Det er godt. Det er Ocean Monument, det er godt nok tæt på. Det bliver altså altid 6 XP farm der på et tidspunkt. Og så jeg kan få lov til at komme op her uden at møde en creeper eller en anden træls. Og hvis det skal lidt deroppe, der tog imod, skal jeg se. Ja, okay. Og det første jeg ser er altså en creeper. Hvad der gør med dig? Skal vi vende rigtigt? Sådan der. Shit. Nej, du skal ikke. Jeg troede, han skulle til at springe alle mine crops i luften. Jeg synes, der var et skelet, men åbenbart ikke. Nå. Så bliver jeg nødt til at ofre noget af min værdifulde bone meal her. Kan jeg godt se på det her? Ja, det kan vi godt pille igen. Ja, guld har vi da i hvert fald noget af nu. Hvad så redstone? Det er godt. Boing. Sådan. Så er der 3. Fedt.
Masser af træ. Kan vi lige bruge det sidste her? Ikke for noget, men hvad skete der der? Hvorfor fik jeg ikke noget seed? Nu må vi få det på en anden måde. Underligt. Nå, så har vi fyldt de 2 midlertidige kister heroppe i. Så det første vi i hvert fald skal, det er, at vi skal erstatte det her med noget ordentligt værktøj. Som jeg ikke kan huske recipien på. Godt. Kan selvfølgelig lige bruge durability på den der først. Så jeg ikke forestille mig, at det er noget, der tager ret lang tid. 2 creeper alligevel på så kort tid, der spawner her. Jeg skulle lidt nervøs, at der er flere. Nå. Så her man skal lade være med at falde ned. Nogle grene. Hvad er det? Mere træ derinde. Yep. Godt. Start med det. Er de spawnet? Fin udkigspost derfra i hvert fald. Ah! Apropos spruce. Er det ikke spruce? Kan jeg faktisk ikke se herfra, men det skal da undersøges i hvert fald. Det skal vi have. Jeg tror der var mere træ der. Må vi da snart være på toppen. Er det spruce derovre? Det tror jeg. Lækkert. Sikkert et tiger biome. Fedt. Slipper for at lede efter et coal biome i hvert fald.
Ikke mere. En logs her. Nej, det. Den. Så vi med. Det falder ned selv. Så skal resten bare lige hernede, og vi skulle gerne have, ja, i hvert fald minimum 4 nye saplings. Nu vil se 2 stacks plus 18. Okay. Sådan. Så er der altså wood. Jeg har fået lidt idé om, hvordan vi skal gøre det her. Så jeg skal lige have de sidste saplings med her. Så tager jeg altså lige båden, så skal vi lige om på den anden side, der må kigge om det var spruce. Inden dagens afsnit er slut. Men vi har da både fundet diamonds og været i netter og begyndt at få farmet nogle materialer til at gøre vores hus større. Det er nok godt. Okay, det tager lang tid for det her, de spawner. Og dog. Nu er vi den dagen, den er slut. Masser af saplings, det er super godt. Kunne vi jo plante noget mere herovre. Nogle flere sticks der også, det er godt. Så slipper vi det for at spille logs på det. Der var ikke så meget andet end den stik derinde. Ja, jamen så er det sovetid. Shit. Ah, der var stadig flere saplings tilbage. Det er godt. Skal jeg have det helt med, i hvert fald lige her i starten. Og flere hernede. Kom ind med det her. En del sticks efterhånden 9. Tror jeg. 10 minutter, der sidder og danser rundt deroppe. Nå. Jeg så om at se, om det var spooks, der var derude.
Sugarcane vokser godt til. Så laver vi altså en lille farm til lige med et øjeblik. Så skal jeg vise et lille redstone trick med redstone torches. Det er ret smart. I hvert fald noget, der ligner Darko deroppe også. Og lige foran næsen på. Det her håber jeg er spruce. Det ligner Tiger Biome. Ja, det er det også. Fedt, så kan det være, at der er en Lush Cave herovre også. Måske hvis vi er heldige. Meget skov der altså. Der er nogle pumpkins derovre. Yes, det er 100% med Tiger Biome. Kan du se på det der mossy cobblestone og jorden. Dem her skal vi bruge. Det er rigtig fedt. Se, der er et her, det er ikke så højt. Sticks. Skal jeg saplings? Helst 4. Hvor mange har vi fået? Ikke en eneste. Ja tak, spruce. Hvis vi så planter den 2x2, så får vi det her pot soil. Forvandler den almindelige dirt til, men det skal vokse i det, så fedt. Ikke en eneste sapling kommer der. Wow. Ikke en. Hvordan kan det næsten lade sig gøre? Den her har der også mange blade. Hvor er utroligt. Ingen saplings. Det var da vildt. Så svært plejer det ikke at være for spruce saplings. Tværtimod. Brug dem her til at lave fundamentet til vores hus. Nu skal jeg tage dem, når vi står her. Altså hvad er det, der sker? Ikke en eneste sapling. Jo, en. Wow, en. Det er også en del af den nye update. Grise har fået pels.
Det var utroligt. Ja, så skal vi da i hvert fald have hugget nogle flere træer ned, kan jeg se. Droppede et eller andet, som jeg ikke nåede at se, hvad var. Yes, 4 styks. Sådan. Hvad laver du på land, bassemand? Stor tiger på ham her, så må der også næsten være en lush cave. Og måden man finder dem på, det er ved at kigge efter en flowering azalea tree. Hvis der lige pludselig står et blomstrende azalea træ her, så er der en lush cave nedenunder. Så skal man bare grave ned lige ved siden af træet, så kommer man derned. Ups. Almindelig cave altså. Og en creeper. Nej, det gider jeg ikke. Også hvad vi lige skal tage vores båd med, når nu vi lige var her. Og opsæt det så. Kigger os lige omkring, bare lige lidt. Berry bushes. Så har vi da lidt pynt med. Og nu begynder det altså at blive aften, så er det altså ikke sjovt at være herinde. Men ingen flowering azalea sådan lige umiddelbart. Skal der finde. Sådan der. Det var en succes. Fik der i hvert fald 5. Det var så jungle saplings, men ja. Hvor mange fik vi? 5 spruce. Ja tak. Så er vi ved at være i gang. Det kan godt være, at de næste pause måske bliver knap så begivenhedsrige, men vi skal i gang med samle ressourcer, og vi skal bruge en del. Se, det er det jeg snakkede om.
Firefly bushes. De lyser om natten. Jeg ved derfor, der står på stykker der. Jeg mener, hvis man går tæt på dem, så letter de der ildfluer. Det er jo lidt, der lige er kommet den her op, det her. Det er altså nok også nødt til at arbejde lidt mere seriøst med en dock, en et eller andet anløbsspor, noget et eller andet. I stedet for det her stejle noget her, vi anløber til hver gang. Kom nu. Og nu må det stoppe med de creepers der, altså. Og spiders også, ja selvfølgelig. Der var et skeleton derovre, det er fint. Han pelser vel lige, når vi har sovet. Okay, jeg havde skjoldet op. Jeg skal nok snart have mobsikret det her område her med nogle torches eller et eller andet. Ikke flere creepers, der lusker rundt. Nej, heldigvis. Okay. De pile der, de gjorde ondt. Og så droppede han kun 2 pile og ingen bone mere. Jo. Nå. Se. Det her, det skal vi have plantet et eller andet sted. Lige lidt herovre, for vi laver som sagt jorden om til potsøj. Så det gør vi det her. Vi har altid lavet tilbage igen, det er ikke det store problem, det er bare. Så, sapling. Joink. Så er vi i gang. Så det næste stykke tid står på at få samlet ressourcer. Masser af ressourcer. Samtidig med at vi får... der gider ikke igen. Samtidig med at vi får... det her til at blive til noget lidt mere hurtigt voksende, så vi kan få nogle flere kvæg. Og så kan vi begynde at lave noget wool farm og sugarcane farm. Så ja. Nu begynder det der mellemstræk der med at få samlet ressourcer, så vi kan begynde at få bygget os noget lidt mere andet end det her starterhus, fordi det her er virkelig bare et lille bitte starterhus. Så nu skal vi til at begynde at bygge. Meget snart. Ikke? Det skal vi. Nå. Det var det. Vi ses i den næste.